Juli måned var ganske fornuftig for mine investeringer. Mine aktier er samlet set gået frem med lige under 22.000 kroner. I den her video der kommer jeg til at dele med jer hele min investeringsportefølje. Hvad er det, jeg har investeret i, og hvordan har udviklingen egentlig været i forhold til måneden forinden? Det her det er netop det, jeg har valgt at kalde min månedsopdatering, og det er en video, hvor du her på min kanal kan følge udviklingen for mine investeringer. Jeg kommer også til at tale lidt omkring den seneste tid på aktiemarkedet, og også deler mine tanker omkring, jamen hvad kan vi egentlig forvente af den kommende fremtid af aktieinvestering, og særligt her i resten af 2023. Husk, du må rigtig gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvordan udviklingen for din portefølje har set ud her i løbet af juli måned. Er du gået i plus eller minus, og eventuelt hvilken af dine poster har set den største udvikling? Giv også rigtig gerne videoen her et like, det hjælper min kanal super meget. Min samlede portefølje, der består af primært aktier, men også hvor der er en lille smule REITs og kryptovaluta, jamen den har i dag en værdi på lige omkring 703.000 kroner. I forhold til måneden forinden, jamen der har der været en stigning i min portefølje på lige omkring 3,5%, hvilket har så udmøntet sig i lige omkring de her 22.000 kroner. Lad os gå lidt i dybden med og så se, hvad er det så rent faktisk, jeg investerer i, og hvordan ser min fordeling egentlig ud. Den første post, jeg vil nævne, jamen det er den, der dækker S&P 500. Nærmere bestemt så investerer jeg i en ETF fra iShares, hvor du altså får eksponering mod S&P 500. S&P 500, det står for 500 af nogle af de største virksomheder på det amerikanske marked. Så den her fond, det er i virkeligheden en, hvor du kan få et god bred investering mod det amerikanske marked. Selv hvis du vælger at investere i en bred verdensfond, jamen så vil sådan noget som virksomheden, der udgør sig af S&P 500, de vil fylde en rigtig stor del. PT så har jeg for lige omkring 460.000 kroner i S&P 500. Og i forhold til måneden forinden, jamen der har der her været et plus på lige under 3%, eller det der svarer til lige omkring 13.000 kroner. S&P 500, det er et indeks, jeg har investeret i rigtig længe, og det er et indeks, jeg er med til at se som et godt fundament for min portefølje. Netop i amerikanske aktier, det er i hvert fald sådan historisk set, er et rigtig stærkt marked, og det at have en portefølje, hvor størstedelen eller en rigtig stor del af dine aktier udgør sig amerikanske aktier, jamen det er ikke noget, jeg synes, der er sådan helt ved siden af. Hvis vi også ser nærmere på den næste post, som jeg har investeret i, hvor som vi også har fokus på en ETF, men her der er der så fokus på et bredere aktiemarked, hvor vi her får eksponering mod det, der hedder ACWI, som egentlig er sådan det globale aktiemarked. Både de udviklede lande i verden, men også det, man betegner som emerging markets, som er de her lande under økonomisk udvikling, som for eksempel Kina og Indien er. Det er sådan, at jeg, da jeg sådan startede ud, eller sådan tidligere i min investeringskarriere, jamen der var det mere S&P 500, jeg havde fokus på. Jeg er dog begyndt at så gå over og så investere mere i det her ACWI-indeks, som er i virkeligheden en bredere fond, hvor du altså også får investeringer mod andre sektorer. Der er sådan lidt af forskellige grunde til, at jeg har valgt at så gøre det på den her måde. Der er blandet i forhold til, at jeg bor i Japan, og der har man sådan noget, der kan minde lidt om en aktiesparekonto, som jeg så har valgt at så fylde ud med S&P 500. Men jeg har også sådan for nylig sådan besluttet mig for at så få en lidt bredere portefølje igen her for at så sprede min risiko. Og det er så derfor, jeg kommer til at få mere fokus også fremadrettet på den her ACWI, fordi jeg altså også gerne vil have lidt eksponering mod blandt andet europæiske aktier. Det her indeks, det udgør lige pt. Omkring 158.000, og der har været en stigning set i forhold til sidste måned på lige omkring 5.000 kroner. Jeg synes selv, det giver god mening at have en god bred investeringsportefølje, og hvis man bare skal have det mest simple setup, så kan sådan noget som at investere i den her ACWI-indeks, jamen det kan være en mulighed. På det europæiske marked, der kan du få den i en version fra blandt andet iShares. Og det er som sagt et indeks, hvor du får eksponering mod rigtig mange lande. Jeg mener, det er lige omkring 23 udviklede lande og 27 emerging markets lande, som man samlet set får eksponering imod, når man altså investerer igennem det her indeks. Så en super simpel portefølje, bare med et værdipapir, der kunne ACWI godt være et godt bud på det. Vi springer videre til den næste post, og her skal vi se på noget lidt andet end aktier. For her har jeg nemlig valgt at så investere i det, der hedder REITs.
Og REITs, det dækker over, når du investerer i et værdipapir, men hvor du her får eksponering mod ejendomsprojekter. Når du investerer i en REIT, så investerer du i virkeligheden i, at du kan komme til at få nogle lejeindtægter. De her REITs, det bliver ofte udstedt af virksomheder, som i forvejen har nogle lejeprojekter eller har nogle udlejningsejendomme, hvor de får indtægter igennem. Og så ved at så købe dig ind i den her REIT, jamen, så får du så del af de her indtægter. Så det kan også være en måde, hvorpå du kan være med til at så diversificere din portefølje lidt, ved altså også at få fokus på boligmarkedet. Men her, hvor du let kan gøre det med REITs, i stedet for, hvor du normalt set vil skulle ud og så købe en ejendom selv og så stå for udlejningen, jamen, så kan det altså gøres noget mere simpelt ved at så investere i REITs. Og det er jo så også det, som jeg har valgt her. Jeg har valgt at investere i en bred global en, og pt. Så udgøres værdien af den lige omkring 50.000 kroner. Jeg har i løbet af juli måned investeret lidt penge, lige omkring 2400, i hvert fald svarende i danske kroner, og dem har jeg altså smidt ind i den her fond. Der har været en lille stigning på 351 kroner, for at være helt specifik. REITs kommer jeg også til at investere i fremadrettet. På det danske marked, der er der ikke lige så stort udvalg af REITs, men hvis du godt kunne tænke dig at blive lidt klogere på det her med, hvordan hænger det egentlig sammen, og hvordan kommer man i gang, og hvilke typer værdipapirer kunne der findes derude, jamen, så har jeg tidligere lavet en video omkring det her med at investere i REITs, så tjek eventuelt den ud, hvis du gerne vil lære lidt mere omkring det her med REIT-investering. Min næste post, det er så min kryptovaluta. Det er sådan, at kryptovaluta, investering i kryptovaluta, det er jo noget, der er forbundet med super høj risiko, og det er også derfor, at det er noget, der udgør en mindre del af min portefølje. Jeg investerer blandt andet i det, der hedder Bitcoin, som man måske nok kender, som jo nok er den mest populære af alle de her kryptovalutaer, der findes derude. Og så investerer jeg også i den, der blandt andet hedder, eller den, der hedder Ripple, som er sådan lidt en slags eller en coin, som er brugt i banksektoren, og som bruges til at så gør det, at man for eksempel, når man laver transaktioner med valutaer, eller laver transaktioner mellem flere forskellige banker, jamen, så i stedet for, at det måske kan tage op til flere dage, jamen, så kan det gøres næsten med det samme, hvis man benytter den her Ripple coin. Det er i hvert fald det, der er ideen bag teknologien. Kryptovaluta udgøres, eller værdien er pt. På lige omkring 34.500 kroner. Og der har været en fin udvikling også her i forhold til den forgangne måned, med en stigning på lige omkring 3.400 kroner. Samlet set min portefølje, jamen, den har altså en værdi på 703.000 kroner cirka, og der har altså været den her stigning på lige omkring 22.000. 2023, det har været et rigtig fornuftigt år for aktieinvestering. 2022, det var ikke så spændende, så hvis man kom i gang der, så havde man måske lidt negativ meninger omkring det her med at investere i aktier, men man må sige, at 2023 her, det er kommet godt igen. Hvis vi bare ser tilbage den seneste måned, så har der også været en fin udvikling på aktiemarkedet rundt omkring. Det danske marked, det har dog stået lidt i stille. Der har ikke rigtig været sådan nogen udvikling her, men hvis vi ser mod det amerikanske marked og blandet S&P 500, så har der været den her stigning på omkring 2,7%, og hvis vi ser mod det meget teknologistærke Nasdaq Composite, så har der her været en stigning på lige omkring 3,4%. Noget af det, der jo styrer rigtig meget i forhold til udviklingen her for aktiemarkedet globalt set, jamen det er jo sådan noget med, hvordan det går over i USA. Og noget af det, der jo har været rigtig meget fokus på, især her i år, men også i halvdelen eller sidste halvdel af sidste år, jamen det er det her med de her rentestigninger, der kommer sådan løbende i forhold til det her med at få styr på inflationen. Det er jo sådan, at den amerikanske centralbank har været ude at hæve renten af flere omgange, og der spekuleres lidt i nu omkring, om den her rentestigning, tendens vi har været inde i, om den kommer til at fortsætte, eller om vi i virkeligheden er færdige nu. Fordi hvis vi ser på inflationen over i USA, jamen, så har de fået nedjusteret den rigtig meget, og den er altså ikke langt fra de her 2%, som man gerne vil have den på, fordi 2% det er sådan det gennemsnitlige, vi har set gennem tiden, og det niveau, som man sådan satser på, eller rammer, eller hvad det går efter, og så kommer til at så lande på. Fed, den amerikanske centralbank, de har ikke sagt noget sådan officielt i forhold til, at den kommer til at så blive hævet igen her. Det er sådan, det næste Fed-møde kommer til at være i september måned, så det bliver rigtig interessant at følge det, fordi kommer der ikke flere rentestigninger, og hvis der ligesom gives udtryk for, at rentestigningerne, jamen, det er slut, og nu går vi måske i en ny tid i møde, hvor renterne måske igen kommer til at falde, jamen, så kan det sagtens betyde, at aktiemarkedet kommer til at se en endnu større stigning i 2023. Det er der jo selvfølgelig ikke garanti for, men hvis vi ser sådan rent objektivt på det, og hvordan tingene og økonomien sådan normalt set fungerer, når vi har det her med rentestigninger, og den effekt, det kan have, jamen, så burde det alt andet lige betyde, at det kan blive endnu mere attraktivt, og så drive virksomheder dermed alt andet lige også betyder, at vi kan komme til at så se
nogle endnu finere stigninger, eller endnu bedre stigninger på aktiemarkedet. Der er der også lige det her, man skal være opmærksom på i forhold til, hvor aktiemarkedet er pt. Vi er inde i en periode, hvor nogen i hvert fald vil pege på, at aktiemarkedet måske er lidt for meget pumpet op, lidt for meget hyped, blandt andet på grund af det her med AI-sektoren, der jo stormer frem, og hvor mange af de her helt store virksomheder på det amerikanske marked, jamen de jo altså er med til at sætte standarden for nærmest det globale aktiemarked. Så det er i hvert fald noget, man nok lige skal sådan forholde sig til i hvert fald, om ikke andet, i forhold til, jamen altså, hvordan kommer resten af 2023 så til at så udvikle sig. Personligt selv set, jamen så investerer jeg jo kontinuerligt, jeg gør det hver måned, og så gør jeg det også sådan, uanset hvad en aktiemarked sådan set udvikler sig. Det er bare sådan det, der statistisk set bedst kan betale sig. Så jeg kommer til at fortsætte med min investeringsplan i forhold til de her poster, som I har set her, og det kommer til at være nogenlunde den fordeling også, jeg kommer til at fortsætte med her i 2023. Husk, skriv rigtig gerne i kommentarfeltet, hvad udviklingen for jeres portefølje har været her i løbet af den forgangne måned. Også eventuelt, hvis der er noget, I tænker, I godt kunne tænke jer at se af fremtiden her på kanalen, så skriv også rigtig gerne jeres forslag ned i kommentarfeltet. En del af de videoer, jeg laver her, de er lavet på baggrund af forslag fra jer derude. Har I ikke allerede gjort det, smid også rigtig gerne et like efter videoen her. Det hjælper min kanal super meget. Tak fordi I så med, til vi ses igen næste gang. Kan I have det rigtig godt.